Hej og velkommen til Kravit. I dag der spiller vi Jutta Boel og Jutta Boels liv i storbyen. Og det her det er jo altså Jutta Boel, der kommer gående her og går hen til sit stafeli, fordi hun vil male lidt. Jeg kan se, at hun har svindet ret meget på det i øvrigt. Hun har jo lige fået den her ligesom, lille misse javkat, som hedder Piv, og nu fik hun faktisk også et færdighedsspring i maleri. I dag, der tænker jeg, at vi skal fortsætte lidt med hendes malerkarriere, men jeg tænker bestemt også, at vi skal have gjort lidt ved Piv her. Og så er det jo som altid sådan, at her i denne her Jutta Boels liv i Storbyen Challenge, der er det altså, at I har mulighed for at skrive, hvad kunne I egentlig godt tænke jer, der skulle ske i serien. Så hvis I har en eller anden idé til noget, som I gerne vil, så er I meget, meget velkommen til at skrive det. Hvis ikke man har lyst til at skrive det lige her, men sådan tænker, vi kan godt tænke os at tale lidt mere med Kravit, sådan ikke bare lige skrive det i chatten, men sådan lige tale lidt mere med hende, så må man altså også, hvad står der, du har malet et mesterværk, fedt, for dem skulle vi faktisk male 5 af, men så må man altså også meget, meget gerne kigge ind forbi min Twitch-kanal, der streamer jeg inden mandag og onsdag aften sådan fast fra 6:30, og så er der også andre dage, hvor jeg streamer derinde, men det her kunstmaleris... ting her, det kan vi lige så godt lige få solgt. Så er det blevet solgt, og så kan vi få hende til at male et maleri mere. Fordi vi skal simpelthen bare have nogle penge i kassen, så hun kan komme videre med hvad hedder det, renoveringen. Hov, hvad laver lille Miss Miau? Den er der nu. Ej, hvor er den sød. Den savner hende en lille smule. Det kan godt være, at vi lige skal have hende til at snakke lidt med katten i virkeligheden. Og jeg ved faktisk ikke, kan den kat der... Kan den selv komme på kattebakken og sådan noget? Vi kan give den et knus. Og vi kan tale med den. Og vi kan lege med laserpind med den. Og sådan nogle lidt forskellige ting kan vi gøre med den der kat. Og det tænker jeg, at det gør hun nu. Hun var helt rigtig godt på det her familiemedlem. Og så kigger jeg altså lige rundt i lejligheden, fordi jeg er faktisk ikke sikker på, om vi overhovedet fik købt noget kattetur lidt til den kat der. Fordi hvis vi gjorde, så er jeg i hvert fald ret sikker på, at det ikke kunne være herude i badeværelset, vi byggede om sidste gang. Næh. Kan jeg vide, hvor vi så har sat det henne? Har jeg sat det ind? Ej, prøv at se, er der mus der igen? Kan jeg vide, om vi kan få katten til at være interesseret i den? Okay, vi har faktisk købt en kattebakke her. Jeg glæder mig til at se den vokse op. Det må jeg sige. Hvad laver den nu? Og den løber derhen. Hvorfor vil den derhen nu? Nå, den vil hen til sit krassetræ. Ej, hvor er det nu så? Prøv lige at se. Nå, så står den der. Kan vi ikke rose den for det? Fordi det må den jo rigtig gerne, det der. Okay, vi kan simpelthen ikke andet end at kalde den hen og løfte den op. Okay, så ser vi efter nogle jobs, så vi kan tjene nogle penge i stedet for. Man skal have noget færdighed af skrivefærdighed. Og forskellige ting. Der er noget mere skrivefærdighed og skrivefærdighed og skrivefærdighed. Jeg kan ikke engang huske, hvad hun har i skrivefærdighed. Men er det ikke noget med, at hvis den står blå, så har hun det? Det mener jeg. Så niveau 3, det må hun have. En marketingstekst til magasinreklame, det tænker jeg. Jeg ved altså ikke, om det var magasinreklame, men et eller andet reklame, et eller andet. Det tænker jeg, det kan hun godt tage. Så lad os lige prøve at se, hvad der så kommer til at stå hernede i hendes arbejdshalløj. Der kommer til at stå hårde ord. Snak med en kunde og skriv en markedsføringstekst og få markedsføringsteksten godkendt. Okay. Kan vi skrive den her, hvis vi siger freelance, så tænker jeg, at vi starter med at snakke med kunden. Det er altid en god idé. Og så kan vi lige kigge på katten. Jeg har det sådan lidt, den kat der, kunne den ikke have lyst til at gå på toilettet eller et eller andet? Jeg ved nemlig ikke, om den gør det af sig selv, eller om hun ligesom skal hjælpe dem med det. Jeg har faktisk ikke rigtig prøvet at have katte endnu, Sims. Men det prøver jeg nu her. Og det er mega, mega godt. Det er jeg glad for, at jeg får lov til at prøve. Og nu må vi altså ikke håbe, at det er en alt for bøvlet kunde, hun har her. Hun er faktisk også en lille bitte smule sulten, så det kunne godt være, at vi skulle have hende til at tage noget at spise, når hun har talt med den kunde der. Men nu får hun altså lige lov til i første omgang at tale med kunden. Så kan jeg også se, at vi har købt en lotteriseddel. Og jeg tror altså kun, man kan købe en. Så vi må se, om vi vinder. Og hvis vi gør det, så skal vi bare have et federe sted at bo. Altså, hun drømmer virkelig, virkelig mega meget om det her med at kunne få et bedre sted at bo. Så det håber jeg bare rigtig, rigtig meget, at vi kan få hende til. Det ville være fedt. Og nu har vi en lille kasse, der siger lyd i hvert fald. Hvordan kan det være, der savner den noget, eller hvad er der? Ej, den kan nok ikke lide den der mus. Men det kunne altså være fedt, hvis den kunne fange dem. Kan den slet ikke blive interesseret i dem på nogen måde? Fordi det var jo det, jeg havde håbet, at den her kat så ville løbe efter de der mus og udrydde dem. Prøv at se, de går bare lige hen foran den, og den sidder bare der. Jeg ved ikke, om den er bange for dem, eller om den bare er totalt ligeglad. Lad os lige se, om ikke den undersøger det lidt. Det kunne altså bare være godt, hvis den så tager de mus der og slår dem ihjel. Så skal vi rose den helt vildt.
sætter den sig tættere på. Den tør godt lidt. Ej, den løb bare lige igennem den. Kan vide, om det bare fungerer ligesom sådan en debug-ting, fordi seriøst, en kat, den vil jo ikke gøre sådan der, så bare lader den der mus løbe rundt lige uden for den. Ej, jeg havde sådan troet, at de kunne æde de der mus. Nu piver den bare helt vildt. Jeg ved ikke, om den er bange for dem. Det kunne sådan en lille killing jo faktisk godt være. Prøv at se, de løber bare fuldstændig lige igennem den. Ej, hvor er det grineren. Det er ligesom om den mus der, den løber bare i den samme bane hele tiden. Og så længe katten sidder der, så løber den bare igennem den. Prøv at se, det sker garanteret igen nu, når den kommer ud. Den kommer garanteret lige om lidt. Så. Okay, det går faktisk ikke den her vej den her gang. Nu fik hun noget madlavnings. Men det er da synd for den kat der, den piver og piver. Nå, nu spiser den i det mindste lidt. Så sørger den derfor, at den får lidt godt. Så håber vi bare, at den kan finde kattebakken også, fordi det er sådan set det, jeg er mest nervøs for. Det er, hvis den ikke kan finde kattebakken. Hov, nu løber den rundt der. Ej, hvor er den sød. Og så simstagrammer hun selvfølgelig med den, fordi det er jo det, hun gerne vil. Hun vil jo gerne i virkeligheden selv være berømt, men det kan hun ikke finde ud af at få til at fungere. Og så bruger hun bare sådan et kæledyr som substitut til den der berømmelse. Og så tror jeg også nok, at når hun gør det, at hun så... Okay, det er godt nok en dårlig vinkel med den der. Skal vi prøve? Hvad giver det? Blitzen eller hvad? Okay, det var virkelig et dårligt billede. Vi må altså lige prøve at få hende til at udrydde de der mus der. Fordi hun kan da slet ikke have dem her i sin lejlighed, tænker jeg. Slet ikke, når katten den ikke gider at gøre noget ved den. Det var ligesom det, de var blevet bestilt til, de katte der. Så sætter hun en musefælde op. Lad os lige prøve igen at simstogramme med det kæledyr. Se om ikke vi kan få det at se. Det var et meget bedre billede. Det tror jeg, det her billede, det vil hun gerne lægge ud på simstogram. Det er et godt billede. Piv har fået 21 Simstagram-følgere. Og Piv er begyndt at få noget opmærksomhed, så den har også fået en eller anden gave, og vi får også nogle penge nu og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad de der 10 det er for, men hov, den der rotte der, den skulle vi jo have udryddet. Var vi ikke ved at gøre det? Må vi prøve igen. Og ellers så må hun simpelthen have viseverden hen igen. Jeg tænker oven på alle de rotter der, så har hun virkelig brug for et bad. Et afslappende bad herude i hendes køkkenting, tænker jeg. Eller ikke hendes køkken, men i hendes bad, altså. Kan jeg lige sætte det her mad ind i køleskabet. Og så får vi hende til at male lidt mere. Hun kan stadigvæk tale med kunder. Det troede jeg egentlig, hun havde gjort i forhold til den der markedsføringsting. Der står, hun har klaret det der med at tale med kunden. Så skal vi da bare have skrevet nogle tekster. Nu er der en mus mere der. Det er bare så træls, den ikke går efter dem. Jeg ville bare synes, det var helt vildt godt, hvis den gjorde det. Men det gør den altså åbenbart ikke. Altså lige nu ser den jo stadig ud til at have det godt. Jeg ved ikke, hvor meget kærlighed sådan en kat den skal have, for at den siger, at det er okay. Altså katte er jo egentlig deres egen, og den har jo nogle krassetræer og sådan noget. Jeg har bare overhovedet ikke set den være inde i kattebakken. Okay, der ligger faktisk noget derinde, så den må have været derinde, selvom jeg ikke har set det. Okay, så kan hun komme til at rense den. Det kan jo godt være, hun skulle gøre det, fordi... Jeg tror, at katte, altså de er vist sådan rimelig renlige dyr, så jeg er ikke sikker på, at den vil have det ellers. Skulle vi ikke lige prøve at se, hvad der var kommet i inventarlisten til den i øvrigt? Den havde simpelthen fået en bold, så den får lige lov til at få den bold der. Jeg ved ikke, om sådan en kat i virkeligheden kan lege med den bold. Altså jeg tænker, at bolde, det er vel sådan mere sådan en hundeting. Men det er typisk også bolde, de får der. Giv bold til Piv. Ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg er bare sådan helt fascineret af at følge med i, hvad den kat der, den laver. Jeg bøvler bare rundt i de her forskellige visningsscenarier og sådan noget. Den er da sådan, jeg synes, det er sødt det der med, at den følger med i hendes proces, imens hun maler og sådan noget. Jeg tror, så ligger den så lidt og sover på gulvet og sådan. Den trives egentlig bare i alt det der. Det er egentlig et ret fint maleri, hun har fået lavet. Det er ikke et mesterværk. Det kunne vi ellers godt have brugt, men det er det altså ikke. Og hun har det selv helt vildt dårligt. Er det, fordi hun skal tømme den kattebakke der, eller er det på grund af dyrene? Så, nu får hun da skrevet lidt. Hun skal jo have godkendt, var det 3 forskellige tekster, hun skulle have godkendt? Det tror jeg faktisk, det var, så der er lidt vej at gå, må man sige. Men det gør også noget ved hendes skrivefærdighed. Det er også det der med, hvor meget har hun egentlig i det. Hun har faktisk 4 i skrivning. Så, hold da op, nu er katten helt vildt. Ej, nu er hendes computer brændt sammen. Det har vi da bare overhovedet ikke tid til. Og hun er også bare helt vildt træt.
Altså, jeg tænker, hun bliver nødt til at gå i seng, mens computeren er i stykker. Og så må hun lige være lidt kærlig omkring sin kat, inden hun skal i seng. Fordi det er synd for den, hvis den bare skal være hel. Nu må vi se, hvad den siger, når hun spørger den til, hvad der er galt nu her. Kæledyrsfobi, fobier. Der er ingen kæledyr, der er 100% frygtløse, heller ikke piv. Alle kæledyr har en eller anden ting, som de er bange for, så hold øje med det for at finde ud af, hvad det er. Piv er en sky kat. Sky katte gemmer sig ofte under sofaer og bange for mange almindelige genstande. Okay, så det kan simpelthen være den kat, der er bange for et eller andet, vi har. Og så har vi en nabo, der er ved at dø af sult, som åbenbart gerne vil ind i vores køleskab. Jo jo. Man skal da ikke sige, det er kedeligt i hvert fald. Kommer bare sådan en nabo, jeg tager lige noget i dit køleskab. Undskyld, men jeg kender dig ikke. Nej, nej, men jeg tager lige noget i dit køleskab alligevel. Nå, nu gør hun lige lidt ved kæledyret her. Og så kan hun give den en lille godbid, men så skal hun altså faktisk også ind og sove, tænker jeg. Og så må den der computer altså være computer. Og i virkeligheden skulle hun så ikke sove i den anden seng. Var der ikke noget med, at vi gav hende en bedre seng herinde? Jo, det mener jeg, vi gjorde. Der sætter vi hende i hvert fald ind og sover. Og så holder vi øje med, hvad piv den laver om natten. Om den laver unåder, eller hvad den gør. Om den overhovedet går på kattebakken. Det er også noget af det, vi skal holde øje med. Altså, de der mus og rotter, de løber i hvert fald bare gevaldigt rundt. Jeg tror også, vi er nødt til at have ham der udlejeren over igen. Jeg føler ikke på nogen som helst måde, at det hjælper, at hun selv laver den der rotte udrensning, eller hvad det nu det hedder. Det føler jeg virkelig ikke. Ej, hun får øje på de der klamme rotter igen. Jeg tænker, hun klager altså lige til udlejeren. Fordi hun kan jo heller ikke have, at hendes kat, den hår, hvad var det her? Fjern hårklump. Ej, har den ligefrem taget hår af sig selv? Ej, det er da synd for den, er det ikke? Den skal da ikke være så nervøs, den går og tager hårklumper af sig selv. Er det ikke, hvis katte de sådan er nervøse, eller er det fordi, den har kastet op der? Fordi det gør de jo, hvis de sådan slikker sig for meget, så får de jo de der hårklumper, som de kaster op. Eller ikke slikker sig for meget, men altså, I ved, når de slikker sig, så får de jo hele tiden lidt hår ind i munden. Kommer ham der udlejeren der, så må vi se, om han bliver alt for sur. Og han vil gerne komme, når man opfører sig så pænt, som vi gør, så vi har åbenbart været rigtig søde. Han virker altså også lidt vred over de der rotter der, synes jeg. Det virker ikke, som om han sådan selv synes, at det går særlig godt med dem. Hov, lad os lige se, hvor er Missekatten. Nej. Hov, kan du lige gå herud og sige løft op? Fordi den må ikke smutte ud. Smuttede den ud, da han kom ind? Fordi det er da ikke meningen, at vores kat sådan skal gå ind i de andres lejligheder. Den skal da være herinde hos os og bo herinde hos os. Nu bruger hun heldigvis den rigtige skraldespand. Så får vi en lille smule penge. Det er rigtig, rigtig dejligt. Men lad os lige få hentet vores kat igen. Ej, hvor er det dumt, at han sådan har lukket vores kat ud. Okay, han har godt nok også meget at lave rundt omkring i de her lejligheder. Der er jo bare fyldt med alle mulige ting, som han kan lave. Og så tænker jeg, at vi kan også lige gå hen og løfte viseverdens humør. Fordi det er altid godt. Og sådan holde sig gode venner med hvad hedder det, med ens udlejer. Så fortæller hun en klam vittighed om de der rotter der. Altså prøv at se, de er der jo stadigvæk. Hun har bedt ham om at udrydde dem. Men det er jo heller ikke sikkert, at han kan komme om bagved her. Det kan jo godt være, at hun i virkeligheden bare har lavet en rigtig, rigtig dum situation i forhold til det. Hvis han heller ikke kan komme derind. Det virkede som sådan en god ting, at vi satte den foran der. Jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke, hvor meget de kan ødelægge. Ej, vi fik en kvindelig reparatør. Ej, hvor træls. Ew. Okay, hun får også øje på rotterne, eller hvad? Altså, du skal lave computeren, søde ven. Nu står bare der og glor sådan ligesom om, hvad er det her for et sted? Prøv lige at lykke hen til computeren, søde ven. Det er den, du skal reparere. Ej, jeg bliver virkelig træt af det, hvis hun ikke kan finde ud af, hvad hun skal reparere. Den heldige lotto-vinder er Cleo, så det var altså ikke os. Ærgerlig, ærgerlig. Ej, hun synes bare, at de der rotter er så klamme, at hun faktisk ikke kommer videre med reparationsopgaven. Okay, nu går hun måske derhen. Det kan være, at vi lige viser hende vej. Vi giver os til at læse en bog. Så vi skal jo helst have vores arbejdsredskab til at virke der. Hun kan lave et popkunstmaleri. Og så må vi håbe, at vores computer er færdig efter det. Vi skal også lige holde øje med vores killing. Hvor ligger den henne? Den er der.
Ej, lad os se, om den går i kattebakken. Jeg tror, den gør det. Jeg tror simpelthen, den er på vej derhen. Prøv at se. Ej. Okay, det er sådan lidt klamt. Vi sidder og kigger på en kat, der prutter. Men okay, den lavede ikke rigtig noget. Gjorde den? Den kan måske godt tisse derinde, eller den bliver også sådan forlegen. Jeg tænker sådan, ham her, han står og kigger på mig. Det gider jeg ikke at have. Okay, nu ligger der faktisk pølle derinde. Det så jeg slet ikke, den lavede. Kommer det sådan en halv time efter, eller hvad? Teksten er færdig. Så kalder vi den tekst 1. Sådan der. Og så sender vi den til godkendelse. Gør vi ikke det? Prøver at sende den til godkendelse. Og så sætter vi hende til at tale med en kunde bagefter. Fordi hun skulle skrive 3 tekster, så vidt jeg ved. Er det ikke lidt underligt, at hun skal have 3 tekster godkendt, når hun kun skulle skrive 1? Så jeg ved ikke, om hun skal tale med 3 forskellige kunder, eller hvad hun skal. Men det er jo ikke ret mange penge, hvis det er, synes jeg ikke, i forhold til, hvis hun skal lave alt det der arbejde. Og så har hun formentlig et maleri herinde, hun kan sælge også, og det ville være rigtig, rigtig fedt, hvis det var et mesterværk. Det ved jeg ikke, om det er. Okay, det er sådan et kaninbillede, hun har malet. Okay, det er ikke et mesterværk på nogen måde. Det er sådan en mega sky kat. Det her billede, det kunne faktisk blive okay. Det er bare lidt underligt, den var sådan ved at kravle ind under sengen nu. Og alligevel, så får jeg sådan et billede, hvor den er der. Men altså, det er fint nok. Det kunne være fedt, hvis man kunne styre katten, og man sådan kunne tage den her hen. Kan I ikke huske det i... I Sims 2, så kunne man styre de der kæledyr. Det var helt vildt hyggeligt, synes jeg. Jeg synes faktisk, at det er en lidt stor arbejdsopgave, den her med 3 tekster. Til gengæld så fik hun den godkendelsen rimelig hurtigt. Jeg synes tit, at de skal skrives om og skrives om og skrives om og skrives om. Men sådan var det heldigvis ikke her. Der fik hun godkendt dem rimelig hurtigt. Og så fik hun et skriveniveau også. Det er sådan set også godt nok. Men det virker ikke, som om hun er færdig med at skrive det der på nogen som helst måde. Jo, nu er hun færdig. Så kalder vi den for tekst 2. Sådan der. Og så tænker jeg et eller andet sted bare, at vi skal hen til at skrive igen. Jeg ved ikke, hvad hun ellers giver sig til. Hun vender og sove lidt, men det tænker jeg faktisk ikke, hun skal lige nu. Jeg tænker lige, hun må vente med at sove, så hun har skrevet det der. Så må hun til gengæld også få lov til det. Hov, hvorfor har vi sådan en masse mad herude? Det er da ikke engang noget mad, hun har lavet. Har der været en eller anden nabo inden eller sådan noget? Grøntsags et eller andet. Nå, jamen altså... Hvis de kommer og tager noget i vores køleskab den ene dag, og sætter noget andet ind i vores køleskab den anden dag, så er det vel... så går det vel op på en eller anden måde. Så man bare håber, man kan lide det, de sætter ind i køleskabet. Ellers ville det være sådan lidt træls. Men hun får lov til at sove, når hun har klaret den her tekst her. Og så må vi have hende til at prøve at sælge dem i morgen. Jeg ved ikke, om katten den er ved at være lidt ensom. Det er jo ikke fordi, vi sådan har koncentreret os så særlig meget om de sidste par timer. Tekst 3. Men sådan en kat, den har jo også brug for meget alenetid. Så på den måde håber jeg lidt, at det går. Det binder selvfølgelig Jutta lidt det her med, at hun har fået et kæledyr, for jeg tror ikke bare, hun kan tage den med ud alle mulige steder. Julemanden ringer nu. Hvad vil han? Der sker noget vildt nede ved ruinerne. Nej. Det gider vi ikke. Jeg har prøvet at tage med julemanden ned til de der ruiner. Det var i en serie, jeg lavede omkring en, der hed Grete på et tidspunkt. Den er også her på min kalender eller kanal. Eller det vil sige, det er den ikke helt, fordi det er sådan en Twitch-serie, jeg lavede. Og fordi det var en Twitch-serie, så lavede jeg nogle få uddrag af den, men den kørte faktisk, den serie på Twitch i, jeg tror, 20 afsnit eller sådan noget. Og så meget har jeg overhovedet ikke lagt ud her på YouTube. Men den kørte sådan rimelig lang tid. Og i hvert fald så tog vi på et tidspunkt med julemanden hen til de der ruiner, og der skete bare ingenting derhen. Altså, det virkede kun som om, at det eneste, han havde taget os med derhen for, det var fordi, han gerne ville i kanen med os. Altså, vi kunne virkelig ikke finde på andres grunde til, hvorfor at han havde taget os med hen til det der sted, for at være helt ærlig. Det ser godt ud, men lad der lige gå lidt tid, inden du ringer igen, ikke? Og så håber jeg godt nok også, at han har klaret de der dyr der, hvis han synes, at nu skal vi ikke ringe igen til ham i noget tid. Vi har altså 2 tekster her, vi kan sende til godkendelse til hos forlaget, eller hvad det nu er, der skal sende dem ud. Og så har vi altså også mulighed for lige at tage nogle rester, tænker jeg. Hun laver altså noget ret lækkert kunst ind her i Utah, synes jeg. Der er sådan noget moderne-agtigt ved det, som jeg egentlig godt kan lide. Det var lige netop, hvad de her var ude til efter, så vi skal bare fortsætte det gode arbejde. Jamen ved du hvad, vi sælger da bare lige en mere til godkendelse. Fordi hvis vi kan få dem alle 3 godkendt, så er det jo bare fedt. Så har vi jo fået godkendt det, vi skulle, og så kan vi tjene penge. Det så ud til, at den faktisk også var god. Hun er helt genial, siger det der reklamefirma der. Så det er fedt. Hun får en ansættelsesbonus som en ekstra tak.
Det er vi da mega glade for. Så er hun jo egentlig bare klar til at finde et nyt freelance job. Selv til samler. Ej, det var ikke et mesterværk. Ev. Det kunne det altså godt tage at have været. Men ellers så tænker jeg faktisk også, at vi er nået så langt med dagens afsnit. Jeg skal sige tak for i dag. Det var super hyggeligt, at I havde lyst til at kigge med. Og som jeg sagde til jer lige før, så må I meget, meget gerne skrive idéer til, hvad I kunne tænke jer, der skete i serien. I er også mere end velkomne til at følge mig inde på Twitch, hvor I især kan følge mig om mandagen og onsdagen fra klokken den er 18.30. Og igen, idéer, hvis I har hvad som helst, så skriv dem ned i kommentarfeltet til Jutas Liv. Og så vil jeg prøve at se, om der er noget af det, som jeg kan imødekomme. Hej hej!